Jeg kunne godt tænke mig, at I prøvede at tale om Peter Madsen. Peter Bastian. Peter Madsen. Peter Madsen. Må jeg google ham? Ja. Ja. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Ved du, hvem det er? Jamen, er det ikke ham med undervandsbåden, der slog en stakkels journalist ihjel? Ja. Den har du for dig selv, den der. Den kender jeg ikke. Nej, men jeg tror heller ikke, jeg har meget forstand på ham, men det blev meget, meget stærkt omtalt, tror jeg. Ja, nej, men jeg føler... Men han blev så vidt, jeg ved, dømt, fordi han modsagde sig selv. Ja, jeg følger for lidt med. Kan du prøve at tage din telefon frem og google ja. Peter Madsen? Ja. Så kunne du måske prøve at læse højt. For jer begge to. Peter Madsen. Men det er sjovt at sige Peter Madsen. Okay. Der står, han er Peter Langkær Madsen. Danish. 12. januar 71. Han er ikke så gammel. Så han er en Danish convicted murderer. Så han tidligere entrepreneur og self-taught engineer. Okay, det vil sige, at han har en hjerne. Han er klog. Ja. Og så står der, convictions, premeditated murder, sexual assault, and independent handling of a corpse. Hvad? Hvorfor har jeg ikke... Men der står, at det er Danmark. Hvorfor har jeg ikke hørt om det? Der står submarine. Ja, han lavede sin egen undervandsbåd. Tror jeg nok. Og det er noget Mandela-effekten her. Og det var det foregik. Jamen, der er ikke submarines i... Nej, men han lavede en. Han var amatør-submarine. Jeg tror, det var en, han selv havde lavet. Nu læste du jo også lige, han var ingeniør, så han kunne lave sådan noget, hvis han gjorde en indsats. Det har jeg altså ikke hørt om. Men han har åbenbart slået en ihjel. Ja, og formodentlig parteret hende og alt muligt forfærdeligt. Wow. Ja. Ja, men ja. Har du slet ikke hørt? Nej, ikke et ord, men jeg følger overhovedet heller ikke med. Den bliver også kaldt for ubådssagen. Ja, altså, jeg vil godt indrømme, hvis jeg ser, det sagde jeg også forrige år eller sidste år, hvis jeg ser news, så ser jeg Fox News. Men det har selvfølgelig været for lille til international. Nej, det var i alle medier, fordi... Jamen ikke i Fox, tror jeg. Jeg har ikke hørt om det. Jeg ser mest... og der ser jeg, hvad der trender på Google, men jeg har ikke hørt om det. Ej, det lyder da helt vildt. Altså, byg sin egen sub. Var det en attack sub? Altså, var det en... Jeg ved ikke, hvordan den er. Jeg gælder på, den ikke har været så stor. Men det... Wow, det lyder helt vildt, Peter Madsen. Det lyder ikke som en killer, Peter Madsen, men det kan man jo ikke bedømme på navnet.